næste øvelse, vi skal lave, kalder vi sideudfald. Her er det vigtigt, at man ligesom prøver at lege lidt med øvelsen først uden måtter. Og det gør man simpelthen ved at stille sig op, således at man står fuldstændig parallelt med sine fødder, skubber overkroppen frem, skubber numsen tilbage, og så prøver at forestille sig at komme ned og sidde på en stol. Den her bevægelse her er meget vigtig i den her øvelse her. Man hele tiden kommer ned og prøver at sidde på stolen, at man ikke får sin knæ ud foran sin tæer. Øvelsen her går simpelthen ud på igen, som det vi lavede lige før, hvor vi ligesom går ned og sidder på en stol. Her skal vi forestille os, at vi skal ned og sidde på stolen. Her har vi så bare taget en måtte under den ene fod. Og øvelsen går simpelthen ud på at holde positionen fra, hvad det hedder, fra fod, knæ, hofte og skulder skal være en og samme linje, når man går ned i øvelsen. Man glider simpelthen ud til siden med den ene fod, og så bukker man sig ned, og så ved så den linje her, den er fuldstændig lige, og benene her går vinkelret ud fra kroppen. Man har sine hænder med her tilbage her, og trækker man øvelsen op. Så står man her og laver øvelsen. Det gør man også 8 gange med hver ben, og i alt 3 gentagelser. Men vigtigt er, at man får overkroppen med ned til sit knæ, således at man hele tiden har linjen kørende. Og her er bare et spørgsmål om i niveau, og komme længere og længere ud. Og til sidst, så kan man komme ud, så kan man løfte sin fod i øvelsen herude, så får man mere styrke i den. Det er sideudfald.